sammen, og velkommen til den her video. Hvis det ligner, jeg har en eller anden mærkelig streg i panden, så er det fordi, jeg lige har fået min studenterhue hjem. Den står i baggrunden, I kan sikkert fornemme den. Og den er en lille bitte smule for lille, og det er mega nedere. Men tilbage til den her video. Den her video, det er mine seneste beautykøb, fordi jeg har et bord fyldt her foran mig med lidt for mange beautykøb, som jeg har foretaget mig. Det lød meget fint, som jeg har gjort mig her den sidste måneds tid, og dem kunne jeg godt tænke mig ligesom at vise jer og ligesom fortælle lidt om, uden at det skal tage for lang tid, for der er rigtig, rigtig mange ting. Så jeg tænkte bare, at vi skal til at komme i gang. Først af alt, der har jeg købt på Tarte, eller Tarte, hvis man siger det meget dansk. De er et amerikansk firma, som sælger over i Sephora i USA. Men de sælger ikke i nogen butikker i Danmark, men de har så åbnet op for, at man sådan ligesom kan betale tolden fra fragten fra USA på forhånd og sådan noget. Og der har jeg blandt andet købt Tartelet & Bloom, som er en meget, meget eftertragtet palette, som de laver. Og den hedder Tartelet. Jeg ved det. Tartelet. Det, jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men den har de fineste, smukkeste sådan jordfarver, sådan lyserød-brune jordfarver. Og det er sådan en meget hverdagsagtig palette, som man godt kan lave sådan lidt smoky eye looks med, alligevel man synes, er så smuk. Det andet, jeg har købt fra Tarte, det er deres Tape Shape Concealer, som alle elsker. Måske kan du se, den ser lidt for lys ud til mig, og det er den også, for det er deres allerlyseste farve, og jeg ved ikke, hvorfor jeg købte den så lys. Men den er i min optik ikke særlig god. Jeg har prøvet at bruge den i dag, og det har gået den bedste gang, jeg nogensinde har prøvet med den, men alle de andre gange er mit hår. Det er fordi, jeg sidder og piller i mit hår. Der er min hud blevet helt tør og krakeleret og kaget. Man skal virkelig bruge lidt af den, og den er virkelig voldsom. Og hvis man har lidt for tør hud en dag, så dur den altså ikke. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om den. Jeg overvejer lidt at sælge den, og jeg skal lige prøve den lidt mere. Så har jeg købt noget, som er mega nice, og I har nok allerede set det meget. Og det er den her palette her, som er sådan et hjerte, man sådan kan tage frem og tilbage. Fra Kat Von D og Too Faced. Og det er to af mine yndlings øjenskygge brands ever, så jeg tænkte, deres collab, det er nødt til at have. Og farverne i den, de ser simpelthen sådan her ud, og jeg er helt forelsket i den røde. Det er sådan en rød metallic, og den er det smukkeste i verden, og den er virkelig lækker. Altså Kat Von D laver min yndlingsøjenskygge i hele verden. På den anden side, der har vi Too Faced, som er sådan lidt mere girly end Kat Von D. Det er måske ikke lige sådan nogle farver, jeg bruger sådan særlig meget, men jeg synes bare, de var fine. Og det bedste ved den her palette, det var, at den var på tilbud. Der var sådan 30% tilbud på, og jeg havde gavekort til magasin, og så kunne jeg købe. Og i den sådan pakke, der var, man fik i sådan et sæt, der hørte deres Better Than Sex mascara med fra Too Faced. Jeg har kun prøvet den i rejsestørrelse, og der bryder jeg mig ikke om den, så jeg skal have prøvet den i den full size på et eller andet tidspunkt. Og så fulgte der Kat Von D's Tattoo Liner i Trooper, altså mørk, sort, mørk. Ja, den er sort, og det er min yndlings eyeliner, så det var jeg mega glad for at få den med, fordi det er den eneste eyeliner, jeg kan finde ud af at lægge ordentligt, og den er så god. Og hele det sæt, det tror jeg, jeg fik for 300 et eller andet, og normalt pris er 520, så jeg følte virkelig, at jeg gjorde et godt stykke arbejde på at få rabat på den, jeg ved ikke. Jeg tror ikke, den er på. Ej, jeg har sådan en knude af de her tæer. Jeg tror ikke, den er på tilbud mere, for det er lidt tid, siden jeg har købt den, men det er i hvert fald, jeg var glad for at få den. Så har jeg købt noget fra Jeffree Star, og jeg ved ikke, om I ved, hvem Jeffree Star er, men han laver noget YouTube og noget musik og sådan noget, og han laver mine yndlings liquid lipsticks. Og han har så lavet et collab med Manimua, eller Mani MUA, som laver YouTube-videoer med makeup, og han er skide dygtig. De har så lavet et collab sammen, og det var bare de fineste farver. De har blandt andet lavet to læbestifter. De har lavet en sådan koldtonet nude, som hedder Daddy. Den er faktisk rigtig pæn. Jeg er lidt bange for, at den er lidt for kold til mig, men jeg synes, den er super fin. Og så har de lavet en meget rød, sådan koralbrændt farve i sådan lidt pink-agtig, som hedder I'm Shook. Og den er en lille smule sådan for rød-pink til mig, men jeg synes alligevel, den er smuk. Og jeg kan sikkert få den til at køre sammen med en eller anden til sommer. Det er sådan meget sommerfarve. Men jeg tænkte, de har jo lige mig, så derfor bliver jeg nødt til at have det her collab. I deres collab, der var der sådan en highlighter, fordi at Jeffree Star, han laver nogle mega vilde highlighter, som sådan hedder Skin Frost. Og det er den her, som har den virkelig, virkelig flotteste indpakning nogensinde, og den hedder Eclipse. Og nogen synes, den her er enormt dårlig, men for mig dur den mega godt, og jeg synes, den har den smukkeste, sådan lyserøde, golden, hvidagtige tone, som jeg virkelig, virkelig godt kan lide. Den laver den fedeste highlight. Jeg har en lille smule anden på i dag, jeg ved ikke, om man kan fornemme den. Jeg er så glad for den highlight, den er så god. Og så har jeg købt noget hos MAC, fordi, okay, mine læber sad fast i hinanden, da jeg sagde MAC. Nej, men det er fordi, at MAC, de har haft sådan noget, hvor de sælger deres sådan, limited edition varer på helt vildt billige priser, jeg ved godt, det lyder mærkeligt, men så købte jeg nogle ting der, og så fik jeg en masse samples med, som jeg lige hurtigt vil gå igennem. Men der har jeg købt deres White Tribe Bronzer i farven Firebrush, og det er en bronzing powder. Surprise. Nogen vil nok ikke kunne lide den her, fordi den er meget, meget glimmer. Der er tydelige sådan guldglimmerstykker i, men jeg vil rigtig gerne have en meget sådan glitteragtig, nærmest highlighter bronzer.
Og det kan man i hvert fald sige, at man har fået her. Og jeg tror, jeg giver 160 kroner for den på tilbud, og det synes jeg virkelig, virkelig er billigt for en MAC bronzer. Og jeg synes, den er god. Jeg har den på i dag, men den er nok også lidt faded, fordi jeg har svedt og sådan nogle ting. Men jeg synes, den er rigtig fin. Og jeg ved ikke, om de har flere af dem, men det har de måske. Udover det, så har jeg købt noget, der hedder en Soft Serve Eyeshadow. Og jeg troede til forveksling, at det minder om en paint pot, som sådan er flydende, men det er det overhovedet ikke. Det er bare sådan meget, meget skrøbeligt nervøs. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Øjenskygge, så nærmest en bouncer, hvis man rører med den. Og nærmest minder mere om en highlight end en øjenskygge. Den er sådan lidt mere våd end en almindelig øjenskygge, men ikke som en creme øjenskygge. Jeg ved ikke, hvad jeg har forventet af den, men den er meget pæn, og jeg tror, den vil sådan være pæn på sådan øjenlåget, hvis man har sådan en kraftig farve ude i creasen. Så jeg skal nok få den til at fungere på en eller anden måde, og jeg skal bruge den som highlighter. I den der MAC-pakke, der fik man nogle små samples med, og det er blandt andet en Prep & Prime, sådan en primer, og en prep, og en stroke cream. De er meget, meget små, men de er meget, meget søde. Og så fik man en, I don't know what this is, men det er et eller andet clean off oil, nok noget makeup fjerner noget. En lille bitte, hvad hedder det, parfume i Candy Yum Yum. En MAC in Extreme Dimension 3D Black Lash, så det må være en mascara. Ja, det er en mascara. Den ser god ud til sådan bottom lashes. Det skal jeg prøve. Så har jeg også købt fra Smashbox. Med Smashbox, der var der også noget med, at man ville få en masse sådan eller ikke primers, hvad hedder det, sådan nogle samples med. Men af full size produkter fra Smashbox, der har jeg blandt andet købt deres concealer, som hedder Studio Skin 24 Hour Waterproof Concealer. Og den er jeg faktisk rigtig, rigtig glad for, at den er en lille smule lys, men jeg kan godt lide sådan en highlight med den i mit ansigt. Men jeg kan rigtig godt lide den, den giver sådan rigtig flot, jeg kan ikke beskrive den, den giver sådan rigtig, i hvert fald på billeder den rigtig flot, men jeg har den nogle gange med, at den kan godt krakelere lidt på mig, den er også uden olie, hvilket måske ikke er så smart, når min hud er meget tør, men den duer i hvert fald rigtig godt på mig, hvis jeg sådan skal have det til at holde i lang tid. Jeg mangler stadig en concealer, som jeg er bare sådan mega glad for. Derfor har jeg købt to den her omgang, kan man så sige. Det andet, jeg har købt fra Smashbox, det er deres Always On Liquid Lipsticks i farven Stepping Out. Og jeg synes, den er mega smuk. Jeg lagde et billede ud på Snapchat, hvor jeg skrev sådan, ej, nu har jeg endelig fundet en læbestiftsfarve, som jeg ledte efter, eller sådan et eller andet. Og den er simpelthen så smuk. Det er sådan pæn, rødlig, nude-agtig på en måde, men som virkelig, virkelig lækker sig som sådan pæn. Den passer så godt til mig. Jeg er så mega glad for den, og den er rimelig fin på læberne, sådan meget rar på læben. Er samples fra Smashbox? Jeg kan ikke sige det, nu kan jeg ikke sige deres navn mere. Af samples, der fik jeg blandt andet sådan en lille læbestift, og den hedder sådan en stylish matte. Jeg har ikke prøvet den endnu, den ser lidt for lyserød ud til, hvad jeg godt kan lide, men jeg synes, det er meget cute lige at prøve. Så har jeg fået en 24-hour photo finish eyeshadow primer, men den er altså tom, den jeg har fået, og det er sådan en virkelig dårlig stil. Jeg har skrevet til dem, ikke bare fordi den her, der var også lidt problemer med læbestiften i starten, men de har ikke svaret, så det er lidt nederen. En anden ting, de skrev, at man får den her i 12 ml, og den er 4 ml, og den er tom, så jeg er sådan lidt, hvorfor skriver I det til mig? Det var lidt mærkeligt. Og så har jeg fået to Photo Finish Foundation Primers, og jeg har kun lige prøvet dem lidt. Jeg tror ikke, at det er en smart for mig, fordi den er oliefri, og min hud har brug for noget olie, når den er tør. Men den skulle være god til ligesom at fjerne sådan linjer og sådan noget. Så jeg må lige prøve den lidt mere. Nu har jeg trods alt de her to prøver, før jeg går ud og køber en helt ordentlig omgang af det. Og så har jeg fået en mascara, som hedder Full Exposure. Jeg kan lige tjekke, hvordan den ser ud. Det er sådan en meget, meget kæmpe en på. Det ser meget, meget mærkeligt ud. Så fik jeg mig også en pakke fra Becca, som jeg har fået. Og det er noget, der hedder PR. Det vil sige, at jeg skal ikke vise jer det. Det er noget, de sender til mig. Og ligesom håber, jeg viser jer, hvis jeg kan lide det. Og fordi jeg godt kan lide det, så vil jeg gerne vise jer det. Jeg har fået der, så hedder den First Light Priming Filter Instant Complexion Refresh Base. Tror jeg, det hedder. Det er en primer, og den er lilla, og den dufter. Jeg ved ikke, hvad den dufter af, men den dufter af sådan en citron-tyggegummi eller sådan noget, men den er virkelig, virkelig god. Til min tørre hud, der går den virkelig ind og fugter og virkelig holder den pæn hele dagen. Okay, den er måske ikke så pæn på kameraet her, men jeg har også haft makeup på i over 10 timer nu, og svedt og været i regnvejr og alt muligt. Men den gør det så godt, og den er så rar på huden, den får den til at skinne op, og den er ikke lilla på huden. Den er så god og så dejlig, og jeg er virkelig, virkelig, virkelig glad for den. En anden ting, jeg har fået fra Becca, det er deres, hvad hedder den, blurring powder, som er en setting powder. Den er en lille smule for mørk til mig, men jeg bruger den sådan de steder, hvor jeg ikke highlighter, f.eks. mine kinder og sådan ude siden af panden og lidt på næsen. Og den holder min hud så pænt, fordi nogle pudre, når man har tør hud, den kan godt gå ind og nærmest sådan helt gøre det kaget og sådan noget, men den ligger så rigtig pænt, og så i løbet af dagen, så holder den også fresh på en eller anden måde. Jeg kan ikke beskrive det, men den er virkelig, virkelig god. Og til det, der fik jeg en flat top Kabuki Brush fra dem også, som er mega blød og mega dejlig, og den passer rigtig godt sammen med puderen, og det er bare en rigtig god trio. Til sidst så har min far lige været i New York og købt noget makeup med hjem til mig, og det er jeg mega, mega glad for, og det skal I selvfølgelig også lige se. Ej, den bliver lang den her video, tror jeg, men jeg håber, at I synes, det er godt. Det første ting, at han har købt med hjem for mig, det er L'Oreal Infallible, jeg ved ikke, hvordan man siger det, Pro Glow 24 Hours. Den findes herhjemme, hvor den er rød,
Og det er sådan en, der gør mat. Den gør huden mat. Og ligesom holder en sådan mat hele dagen. Den her, den er med glow. Som ligesom gør, at der gløder ens hud op, som er bedre, når man har tør hud som mig. Og jeg har prøvet dem, og jeg synes, at okay, farven er lidt for mørk. Og jeg skal have prøvet at lege lidt mere og blande med nogle lyser og sådan noget. Men jeg tror, vi kan gå hen og blive ret gode venner. Den kan desværre ikke fås i Danmark, og jeg ved ikke, om den nogensinde kommer til Danmark. Jeg har fået min far til at købe en anden foundation med hjem også. Og det er NYX's Total Control Drop Foundation. Altså sådan en lille drop-in. Den er umiddelbart mega, mega, mega flot på huden. Den er desværre bare en lille smule for mat og udtørrende til min hudtype, fordi jeg har tør hud. Og den går lidt ind og udtørrer det en lille smule. Den holder sig rigtig, rigtig pæn i løbet af dagen og creaser ikke så meget i ansigtet, som nogle andre vil gøre. Så jeg håber, den kommer til Danmark. Jeg har ikke selv set den i Danmark, så jeg er ikke sikker på, at den er i Danmark, men jeg håber, den kommer, for den er i hvert fald super god. Så har min far også været ude og købe noget brow gel til mig. Det er en brow precise fiber. Den går ind og har sådan nogle små fibre, som ligesom giver effekten af, at man har flere bryn hår. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt, men det er sådan ligesom en måde at få fyldigere bryn på. Han har så købt to af dem, så jeg kommer i hvert fald ikke lige til at løbe tør lige forløbig. Men jeg synes, at den er super fin. Jeg har leget lidt med den her de sidste par dage, og jeg synes, jeg godt kan lide den. Så har han købt noget, som jeg har manglet i 100 år, men ikke har vidst, jeg manglede det, før jeg prøvede en prøve på det, og så skulle jeg bare have det. Han har købt mig Dip Brow Pomade fra Anastasia Beverly Hills i farven Tall. Normalt der brugte jeg Soft. Jeg brugte ikke Soft, jeg brugte NYX Tame & Frame Brow Pomade, men den er på ingen måde lige så god som den her. Den er så meget mere pigmenteret og cremet og meget lettere at arbejde med, og jeg troede ikke, der var nogen forskel, men der er kæmpe forskel. Min bryn er så meget lettere at arbejde med, selvom jeg har så skæve og ujævne bryn, men med den her, så kan jeg få dem nogenlunde pæne, synes jeg i hvert fald selv. Så den er jeg så mega glad for, og det er virkelig det. Ej, hvis du elsker bryn, så skal du ud og have dig en Dip Brow Pomade, for det er virkelig livet. De sidste to ting, det er læbeprodukter. Og den første, det er en Jeg kan næsten ikke snakke i dag. Jeg er så træt. Det første, det er en Everlasting Liquid Lipstick fra Kat Von D i farven Ophelia, eller Ophelia. Og det er fordi Kat Von D, hun er kommet ud med nogle helt nye læbefarver til hendes Everlasting Liquid Lipstick, som jeg elsker. Men kun over i USA, og derfor blev jeg ligesom nødt til at få dem til at købe nogle hjem. Så jeg så købte den ene her i Ophelia, som er den, jeg har på i dag. Det er sådan en meget pæn neutral nude, som egentlig minder meget om min egen læbefarve. Men jeg synes, den er rigtig fin ligesom til at lige sådan touche et nude look op. Den sidste ting, det er en Too Faced Melted Matte Liquid Lipstick, og det er i farven Sell Out, og jeg tror ikke, man kan få den i Danmark. Måske kan man, måske i nogen i København. Men det er også en rigtig, rigtig pæn farve. Men den minder helt ekstremt meget, hvilket I kan fornemme, men den minder rigtig meget om Stepping Out. Så hvis man helt gerne vil have den her farve, så kan man måske prøve Stepping Out for Smashbox. Men den er også super fin formularvis, og den er rar på, og den er nem at applikere, og jeg er rigtig, rigtig glad for den. Jeg synes også, det er sådan en pæn rødlig nude, som jeg rigtig godt kan lide. Det var så alt for det her lidt kæmpe mine seneste køb makeup video. Men jeg vil sige tusind mange tak, fordi du så med i den her video, og jeg håber, du kunne lide den, og jeg håber, vi ses i min næste.